Det lyder sgu godt. Tak. Har du sunget med nogen? Synger du altid af kapella, eller har du... Ja, okay. Fordi jeg synes, at du fornemmer, at det også er mig, der bare ikke lige kender det godt nok, så i hovedet. Det lød bare lidt som om, at de skift, det første skift, der var fra, hvor den går op første gang. Det var det helt rigtige skridt, men altså... Ja, det, jeg har ikke rigtig sunget sammen med instrumenter, altså siden kor. Nå, okay. Altså, men du synger jo fuldstændig rent, altså, det er bare... Kan du det ene eller andet? Ja, det er det. Jeg skal have mere ned. Ja, det kommer jeg kan også mærke, at min stemme bliver hurtigt kraft. Altid eller? Ja. Ja. Så vi synger sammen med en tastatur og sådan, så kan man Nå, men synger du altid det leje, du ligesom sang på nu? Ja, den kan jeg. Ja. Det er lidt, det står midt imellem. Faktisk. Ja. Altså der du godt kan lide at være. Det er den synger jeg kan lide. Det er altså den. Jeg skal op og ramme nogle højre toner, så er det nogle gange det der. Ja. Så kraften nu. Ja. Altså, det første jeg altid siger til min sangelev, det er, at jeg har haft, nu for jeg lige har haft det, men jeg har haft flere, der har sagt, jeg vil gerne lide at synge pisse godt og pisse dårligt. Og så sagde jeg, det kan man selvfølgelig ikke. Men man kan faktisk godt komme, hvad kan man sige, hurtigt på den måde, man kan ved at snyde sine hæmninger. Altså, det er jo i virkeligheden det her, ikke bare noget med sang at gøre, men i den forbindelse, vi snakker om sang, så det at snyde sine hæmninger 100%.